En kulmination på bibliotekernes verdensmåls uge. Og det, jeg har glædet mig allermest til, det er det, vi skal i gang med nu. Nemlig at afsløre Danmarks nye klimasang. Og vi er spændt på, hvor mange der kigger med derude. Og endnu mere spændt på, om vi rent faktisk også kan høre dem synge med. Fordi vi har talt, og tror altså, det er omkring 10.000, der potentielt sidder og synger med, når nu vi lige om lidt afslører, eller Katrine Muff vil afsløre, hvem der er vinder af klimasangen. Vi fik 120 bud på det, så der er lyttet mange sange. En dommerkomité bestående af Rasmus Skov Boring, som blandt andet laver syng, sang, syng, spis og snak arrangementer. Og Katrine Muff. Og det var svært at vælge, men vi har valgt, og vinderen er en sang, der udstråler håb og kan, den her opfordring til klimahandling. Og det er helt... Katrine, kan du ikke sige, hvem det er? Jo, det tror jeg er bedst. Altså, da vi sad og lyttede de her 120 sange igennem, så fik vi sange, som... talte fortidens sprog og talte den nutid, vi er i. Men det, der var vigtigt for os, det var, at det også var en sang, der kunne tage os ind i fremtiden. Det var en sang, der skulle være moderne. Og det er immervæk svært at sætte ord på, hvad det er at lave noget, der er moderne. Fordi når man prøver at være moderne, så er man det sjældent rigtigt. Det er noget, der bare sker. Men det er også noget, hvor man som lytter og som medsynger bliver nysgerrig. Og får lyst til at synge den igen og igen og igen. Og den sang, vi har valgt, den kan lige netop det. Den beskriver klimahandling som noget, som ligger inden for rækkevidde, men som kræver, at vi står sammen. Og den gør det, den siger det på en enorm eksplicit måde. Den taler om, at det råber fra den sidste solnedgang, og alt det røde råber til dig, du kan elske morgenen frem. Den har en melankoli over sig, og balancerer på den her knivsæg imellem håbet, og imellem det, som vi savner, og det, som vi er bange for at miste. Men der er også bare det her med, hvis man skal gøre noget ved klimakrisen, så bliver man nødt til at tænke nyt. Og det blev den her sang også nødt til at afspejle. Og vi lyttede rigtig mange sange igennem, som mindede om det, vi kender og elsker fra de klassiske gamle fællessange. Og den her sang minder ikke om noget, jeg har hørt før. Og alligevel har den det der shine des bekanntes, som er sådan en fornemmelse af mere en følelse end melodistumper, der lyder en til en som noget, vi har hørt før. De har simpelthen formået at skrive en moderne fællessang og en sang, som man glæder sig til at synge. Og som man, selvom ved første øjekast, man måske tænker, den er svær, så er det en sang, som man kommer til at elske. Fordi at de mennesker, man møder, som har det der lidt skæve ansigt og det sjove glimt i øjet, det er dem, man husker, det er dem, man har lyst til at lære bedre at kende. Den sang, som har vundet og som er Danmarks nye klimasang er Det regner med muligheder, skrevet af Ida Venø og Jonas Dueholm. Og nu om lidt, så synger vi den som fællessang, sammen med alle de andre derude i Danmark. Vi har også sørget for, at den er blevet indspillet. Der ligger også en video af den, og det bliver alt sammen offentliggjort, fordi den her, den skal ud at leve. Blandt, ikke kun jer, men blandt alle derude i Danmark, som gerne vil en lidt bedre verden. Ja, I er spændt på, hvordan det lyder? Det lyder pissegodt, det kan jeg godt sige. Ja. Jeg tænker, altså, jeg bliver nødt til lige at smide den her sko, kan jeg mærke. Når man skal lære nye sange, og sange, som man som ved første øjekast kan virke kompliceret, eller som har nogle rytmer, man måske ikke lige er vant til, og som ikke er sådan lige ud af landevejen, så er det en rigtig god idé. Første gang, man hører den, bare at lytte.
Jeg synger første vers igennem, og så i stedet for sådan at tænke over, sådan, hvordan man synger den, så lad bare sådan den følsomhed, der er i sangen, indlejre sig i jer. Fordi så ved jeg, at der kommer til at være sætninger og melodistumper, hvor I tænker, åh, den der, den glæder jeg mig til at synge igen. Og så synger vi altså første vers 2 gange, og så synger vi den igen. Det, jeg også elsker ved den sang, det er slutningen, som ligesom er en rumraket ud mod de der nye muligheder, også i vores sind og i vores tanker, og den der nytænkning, der er i sangen. Jeg synes virkelig, at det er en god sang, og jeg er så glad for, at den skal ud og leve, for det synes jeg virkelig, den har fortjent. Jeg blev bedt om at vælge 2 sange mere, som vi skal synge i aften, fordi nu har vi ligesom fået varmet stemmebåndene lidt. Biblioteksverdenen må nok siges at have stiftet bekendtskab sådan ret grundigt med Stine Pilgaard det sidste par år, eller 5 eller 6, eller hvor meget det er. Og Stine og jeg, vi har jo et meget tæt samarbejde, fordi jeg har fået lov til at skrive melodier til alle hendes sange fra Meter i Sekundet. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi skulle synge Fortabt er jeg stadig sammen, hvis I har lyst til det. Ja, det var ikke helt overbevisende. Nå, okay. Det er rigtig dejligt.
Og den, altså jeg har faktisk taget to sange med, og den her sang, det er den, som I nok kender bedst. Den næste sang, den kender I sikkert heller ikke. Men en af mine meget store passioner her i livet, det er at lære folk nye sange. Og de står begge to i højskolesangbogen, så de har på en eller anden måde fået en blåstempling. Grunden til, at jeg har taget dem med, er fordi, at det her med sangskrivning er en meget intuitiv størrelse. Når man skriver sådan kalkuleret, så er det som om, at det ikke sådan rigtig kommer ind i hjertet. Man bliver nødt til at bruge melodien som en eller anden form for musikalsk retorik. Altså noget, der understøtter det, teksten gerne vil sige. Og Stine Pilgaard, hun har jo skrevet Fortabt er jeg stadig på det, der hedder en sonetkrans. Den er skrevet på en melodi, der eksisterer i forvejen. Lisbeth Smedegaard Andersens Du fødtes på jord. Og den, den bider sig selv i halen. Jeg vidste ikke, hvad en sonetkrans var i forvejen, men det er fordi, at jeg ikke er sådan super litterært teknisk. Men det er I sikkert. I vidste det sikkert. Gjorde I ikke? Ja, nemlig. Det er godt. Men altså, en sonetkrans, det her med, den bider sig selv i halen, at sidste sætning er første sætning i næste vers, og så videre, og så videre. Det gør, at sangen, den laver sådan en krans. Og i og med, at den handler om relationer og om kærlighed, så passer det på en eller anden måde meget godt. Og hvis man sådan læser godt efter, så kan man se, at den måde, Stine Pilgaard har beskrevet kærligheden på er sådan, at den starter op på klokken 12, og så, nu kommer jeg til at melde mig op i et hjørne, fordi så er det her jeres, så er det klokken 1, og klokken 2, og så går det sådan lidt ned ad bakke med det der parforhold, og så hernede, der hjemsøges man tit af idéer om flugt, men latteren tegner dit ansigt så smukt. Og så får man ligesom sådan på en eller anden måde sparket det der hamsterhjul i gang igen. Og jeg tænkte ikke over det, da jeg skrev melodien, at den bider også sig selv i halen, den slutter aldrig rigtigt. Og i musikkens verden, sådan, der er der noget, der hedder en kadence. Og det er lidt musikkens svar på en sonetkrans. Ej, det er det ikke. Men en kadence, den leder meget tydeligt hen et sted. Og det er hjem. Hvor vil den gerne hen? Ja. Det er sådan næsten sådan en fysisk følelse. Altså, hvis jeg bare sluttede den på... Tak for i aften. Så vil man have sådan en følelse af, at det var, der var noget uafsluttet. Men det har jeg altså gjort. Så den slutter aldrig. Og det er jo egentlig også bare et ønske om, at kærligheden aldrig skal slutte et eller andet sted. Så nu skal vi synge den sammen. Den står der. Fedt. Så brygger vi kaffe og drikker en kaffe.
Den sidste sang, jeg har taget med, det er sådan lidt jokeren i et kortspil, men det er faktisk blevet en af mine yndlingssange i den nye højskolesangbog. Den hedder De ord, jeg synger, og det er Ebbe Kløvedal Reich, der har skrevet teksten, og Janne Mark, der har skrevet melodien. Janne Mark, hun er en relativ ny komponist, i hvert fald i fællessangssammenhængen. Hun har fået 6 sange med i den nye højskolesangbog. Og den måde, Janne skriver på, minder mig på en eller anden måde også lidt om den måde, Ida Venø og Jonas Dueholm de har skrevet det på. Og det er fordi, at hun kan finde ud af at få sange, som har en tekst, som måske ikke passer ind i den der sådan helt klassiske firskårne, alle trykkene passer, de trykstærke og de tryksvage stavelser er ens i alle vers, eller at der ikke er nogen linjer, der ligesom bliver bundet over i nogle andre linjer. Den der måde, hvor man ligesom kigger på en tekst og siger sådan, det bliver for svært at realisere, der er Janne Marks melodi limen i det her digt. Måden, jeg blev ramt af det på, var simpelthen ved, at jeg under coronanedlukningen besluttede mig for at læse højskolesangbogen som en digtsamling. Primært fordi jeg ikke kan læse noder. Og jeg var nysgerrig på alle de der nye sange, der var kommet ind. Og da jeg så læste den første sætning, de ord, jeg synger, de er ikke mine egne. De ord, jeg skriver, har jeg hugget alle vegne. Det synes jeg simpelthen er så genialt. Fordi det er jo rigtigt nok, at alt det, man nogensinde har skrevet som kunstner, står på en eller anden måde på skuldrene af noget, man har hørt engang, eller noget, man er blevet ramt af. Nogle af tingene er man bevidst om, og nogle af tingene er man bare overhovedet ikke bevidst om, men det flyder ligesom bare ud af en, så snart man åbner munden. Og det er også lidt det, jeg synes, det regner med muligheder afspejler, at det er den der fornemmelse af alle de gode popsange, man nogensinde har hørt, som har sat følelser i gang i en, er på en eller anden måde blevet sådan drysset med lind hånd ud over den der komposition. Og derfor så synes jeg, at de ord, jeg synger, skal være sådan lidt en hyldest til den kreative proces og til nytænkning og til Shine Des Bekanntes. Men fordi I sikkert ikke kender den. Er der nogen, der kender den? Yes! Så synger jeg første vers 2 gange. Thank you.
synger, de er ikke mine egne. De ord, jeg skriver, har jeg hugget alle vegne. Den løn, jeg får, er mindre, end jeg skylder bort. Vennerne, jeg har, dem kender jeg så kort. De ord, jeg synger, de er ikke mine egne. De ord, jeg skriver, har jeg hugget alle vegne. Den løn, jeg får, er mindre, end jeg skylder bort. Vennerne, jeg har, dem kender jeg så kort. Vi har et smål, der er en verden for os alle. Et hav af ord, men mest en ven, hvis vi kan gøre. Støj og vold og ejendomsrettens flade kvæk gør verden fremmed, så er du pludselig væk. De ord, jeg synger, de er ikke mine egne. De ord, jeg skriver, har jeg hugget alle vegne. Og tiden går, i morgen det er før du tror. Vil vi så vandre i hver sit lånte spor? Tusind tak.